Robin, Nick og Robin, de vælger at stå og slås ud i cirklen derude, bokseringen. Færden square. Nick, han basker ham i baghovedet, så han falder om rimelig hurtigt. Hvorefter vi lægger ham ud på vejen derude, står de og kærtegner lidt omkring ham, selvfølgelig, som vi altid gør jo. Så kommer politiet, hvor efterfølgende, at Robin, han får det til at lyde som om, at I skal anholde Nick, altså siger til politiet, han har slået mig, han har overfaldet mig. Han var ikke en stikker, men det kommer også an på, hvad for nogle personer, der var omtalt om, så kunne han godt være en stikker. Han udelukkede det ikke, altså han var meget åben omkring, okay, det kunne måske godt falde mig. Hvor er det, gutter? Der er ikke nogen af jer, der kan fucking fatte reglerne, eller hvad? Det er det fucking siger han. Hvad fanden er jeg sagde fucking tidligere? Slåskamp, det er på den fucking ring, mand. Det var sådan en, der er hul i røvhullet, så der er ude efter andre. Ja, ved du hvad? Nej, hvor mødt. Ja. En lille samtale, dig og mig. Ja. Der er nogen idé om, hvorfor jeg gerne vil have en samtale med dig. Eller faktisk resten gerne vil. Altså, jeg synes, jeg har intet positivt at sige om dig overhovedet. Nej. Du står og spørger mig også, om jeg er fucking bøsse, fordi jeg har en ørering i mit højre øre. Det er fucking ligegyldigt. Det er for sjov for helvede. Tag nu sjov. Kig, hvad du har på, og så vil de andre. Lige nu, der gør du ikke andet end de grave den anden grav. Jeg står og fortæller politiet, at de skal anholde en anden bror, fordi han slår dig ned. Og så derefter sige til de andre, der spørger om du er en snitch, at det kommer an på, hvem man er, så kunne du godt være det. Jeg lover dig. Du har fået snitch på nogle andre. Hvis du har lyst til, så synes jeg, du skal gøre. Prøv at Vesten, det skal ikke gøre dig større. Du skal gøre Vesten større. Ja. Gør vi det anderledes. Dejligt. Kører bilen på skrotpladsen op ved Vestbæk. He's like, oh shit, Drake, let me get an autograph.